Goddag, så er jeg her igen. Der er jo gået noget tid siden sidst, jeg lavede en video. Det er fordi, jeg synes faktisk, at ikke rigtigt, der har været noget at fortælle. Her hvad er nu, det er, at jeg er i slutningen af stabiliseringsfasen, men det kan vi lige komme tilbage til bagefter, fordi jeg vil fortælle om de sidste uger, jeg var på HCG. Der var ingen problemer. Det gik rigtig godt, og det er også derfor, jeg ikke synes, der var noget at fortælle. Men så vil jeg fortælle om, at efter de der 6 uger, jeg havde været på HCG i alt, der blev mit endelige vægttab, det blev 10,8 kilo. Men så er det jo så, at man skal fylde det op med 2 dage, hvor man ikke tager HCG, og stadig fortsætte med den der lave kilokalorier, altså 500 kilokalorier per dag. Fordi HCG'en, den skal være helt ude af kroppen, før man begynder stabiliseringsperioden. Og der var faktisk ikke nogen problemer. Jeg er overhovedet ikke sulten, og min vægt faldt yderligere, sådan at det er 11 kilo nu. Jeg vejer mindre. Nå, men som sagt, så er jeg i stabiliseringsfasen nu, og det betyder jo, at jeg må spise fedt, sunde fedtstoffer, såsom olivenolie, kokosolie og nødder. Nødder, jeg elsker nødder, jeg spiser masser af nødder. I dag har jeg lige lavet saltmandler, det smager pragtfuldt, så jeg kan godt undvære mine pomfritter og mine chips, som jeg spiste før. Det her, det smager bedre. Nå, men i stabiliseringsfasen er det jo så meningen, at man ud fra sin endevægt, ja, den endelige vægt der, som bliver 11 kilo for mit vedkommende, ikke må overskride grænsen, der hedder minus 1 kilo mindre eller plus 1 kilo over, fordi hjernen skal forstå, hvor setpointet for forbrændingen ligger. Og her i slutningen ser det ud som om, at hjernen har fundet ud af ved mig, at mit forbrændingssted ligger, så når jeg vejer 11 kilo mindre, og jeg må ærligt indrømme, at jeg har haft sværere ved at holde mig over minus 1 kilo vægten, end jeg har faktisk aldrig været over, faktisk, men jeg har været lige ved at ryge ned under minus 1 kilo, så det er jo godt. Det er rigtig gået godt, og ja, altså man må jo ikke spise pasta og alkohol, må man heller ikke drikke, og ris og kartofler og sådan noget. Men jeg har haft svært ved at undvære pasta, fordi det kan jeg godt lide. Men så jeg jo i fjernsynet, at man kan jo få det her bønnepasta, som jo er fantastisk sundt, fordi den næsten ingen kulhydrater indeholder, hvorimod det indeholder en masse planteproteiner. Så det har jeg prøvet, og det spiser jeg nu. Og det smager faktisk ligesom rigtig pasta. Det er næsten endnu tyndere og lækrere end almindelig pasta. Så det vil jeg godt anbefale. Det er rigtig, rigtig dejligt. I stabiliseringsperioden, der var jeg til en sådan en lille kom sammen, hvor der var buffet, og hvor folk skulle have noget at drikke og noget godt at spise. Og det gik faktisk rigtig, rigtig godt, fordi der er jo altid noget på en buffet, som man kan spise, når man er i stabiliseringsfasen. Så jeg kastede mig over den hjemmelavede tunmus og rejer med mayonnaise. Og så tog jeg salat, og så drak jeg selvfølgelig kaffe, når de andre drak vin, fordi jeg må ikke drikke vin, før min stabiliseringsfase er over. Så vil jeg også fortælle om de bodyscanninger, jeg har været til. Jeg startede jo, før jeg begyndte på kuren, der fik jeg en bodyscanning lige sådan dagen før eller sådan noget. Og der viste det sig, at jeg havde meget fedt på kroppen, som ikke skulle være der, unormalt fedt. Og min metaboliske alder, den lå på 78. Og min muskelmasse var sådan set normal. Men så her for en uge siden, der har jeg fået bodyscanning nummer 3. Og den viste, at jeg kun har tabt en lille bitte smule muskelmasse. Og det siger man jo, det er normalt, når man taber sig så hurtigt på så kort tid, fordi kroppen har jo ikke så meget vægt, den skal slæve rundt på, og så har den ikke brug for så meget muskelmasse. Selvfølgelig kan man godt bygge det op med noget motion og sådan, men jeg har ikke været ret flink rent motionsmæssigt, for at sige det som det er. Jeg har ikke rigtig kunnet nå det, men det må jeg jo til nu her, når jeg kommer når jeg skal til at spise normalt igen. Ja. Så, og min metaboliske alder, den glemte helt at sige her til sidst,
den var på 65, og jeg er jo 63, så jeg er jo ved at være dernede. Men jeg mangler jo stadigvæk en 4-5 kilo, kunne jeg godt tænke mig at tabe. Ifølge bodyscanning siger de, at jeg skal tabe 9 kilo mere, men det ved jeg så ikke. Jeg vil prøve at kigge på min krop, fordi jeg vil heller ikke være for mager jo altså. Men der er jo stadigvæk en lille smule her på side, eller her håndtag her, ikke også? Men det er ikke noget, der gør noget nu, men jeg vil nu se, om jeg ikke kan komme af med dem. Men hvem ved, om ikke det går helt af sig selv, fordi jeg har jo faktisk vendt mig til at spise rigtig sundt. Jeg synes, at det er lækker med. Og jeg tror ikke, jeg får besvær med at vælge det sunde frem for det usunde nu. Og jeg har min saltmand, og så behøver jeg heller ikke chips på pommes mere. Nå, men nu står påsken jo for døren, og der er min stabiliseringskur heldigvis slut. Og der skal jeg jo så til påskefrokost allerede dagen efter hos min søster, hvor vi skal have vin og alt muligt. Så nu bliver det spændende, hvordan jeg kommer over påsken, om jeg har taget på der, og om det er rigtigt, at man så taber sig lige så hurtigt igen. Så jeg kommer tilbage, når jeg har når jeg har passeret stabiliseringskuren og har været på almindelig mad, almindelig sund mad i sådan en måneds tid eller noget. Nu ser vi, hvornår det bliver. Ja, men det er jo simpelthen det. Tak for i dag.